Ekstraktion er en kemisk metode til at udvaske eller fjerne et eller flere stoffer fra en blanding ved hjælp af et opløsningsmiddel, som i det her tilfælde bliver kaldt ekstraktionsmiddel. Ekstraktionsprocesser kan således deles op i 2 hovedgrupper, som er ekstraktion fra faste stoffer eller ekstraktion fra væskeblandinger. I det her eksempel vil vi så vise ekstraktion fra væskeblandinger. Den metode, som vi har taget brug af til at bortekstrahere et eller flere stoffer, er udrustningen ved hjælp af en skilletragt ved hjælp af et bestemt opløsningsmiddel. Der skal dog siges, at vi i det her eksempel ikke taget brug af et organisk opløsningsmiddel, da vi blot skulle vise den tekniske metode. Vi har så valgt at fremvise det med vand og olie, da vand er uorganisk, og olie er et organisk stof, som vil så skabe et ublandbar skilning. Her er så de materialer, der skal anvendes for at fuldføre forsøget. Der skal i vores tilfælde tages brug af noget olie, noget demineraliseret vand, en tragt, en plastikprop, en skilletragt med en lille hane på, 2 bæreglas og et stativ. Her starter man med at hælde det organiske opløsningsmiddel i skilletragten ved hjælp af en tragt. Her har vi så taget brug af olien i stedet for. Derefter hælder man det uorganiske stof i, som man gerne vil ekstrahere fra, som i det her tilfælde er det demineraliserede vand. Derefter sættes der et plastiklåg fast på enden af skilletragten, og den rystes forsigtigt. I visse tilfælde kan man få oplyst, at man skal være ekstra forsigtig med at ryste den for hurtigt, da visse blandinger kan forårsage emulsionsdannelse. Efter man så har rystet blandingerne sammen, hænger skilletragten op på et stativ. Som I kan se, bliver de 2 væsker meget hurtigt og tydeligt skilt fra hinanden. Dog bliver der dannet en gang imellem nogle bobler, eller en lille mellemfase her, som gør, at de 2 væsker stadig ikke er helt skilt fra hinanden. Derfor er det en god idé lige at lade væskerne, eller bare blandingen, stå, og så lige skille lidt fra hinanden til, indtil man så har opnået at få en hel skilning. Når så blandingen nogenlunde er skilt, så er den så klar til afhældning. Her hældes vandet fra først, indtil man når skilningen. Når vandet så er hældt fra, stiller man et nyt bæreglas under skilletragten, for så at hælde olien ud. Et tip til den her fase er, at man eventuelt kan stille et lille bæreglas under og hælde en smule ud, der hvor væskerne skiller fra hinanden, som en slags skillefase, en slags mellemfase, for at være mere sikker på, at man ikke får noget af den ene væske ind i den anden og omvendt. Som slutresultat vil de 2 væsker være adskilt fra hinanden. Hvis der så var opløsningsmiddel i blandingen, vil man have endt med at have udvasket det ønskede stof fra den ønskede væske. Samtidig kan det dog være en god idé at gentage processen yderligere 2-3 gange, for at opnå at få fjernet alt det uønskede stof fra væsken, da man ofte ikke har fjernet alt stoffet fra væsken. Så dog skal samtidig processen gentages et par gange til.